Du har lige lavet en ny bog, der hedder Sommerfuglen. Kan du fortælle os lidt om den? Jamen, den handler om politimand Frank, som vi møder i starten, hvor han egentlig har for travlt med at opklare det drab, der er sket, fordi han er i gang med sit eget personlige hævntogt. Det, der er sket, det er, hans hemmelige kæreste inden for korpset, hans kollega Christina, er blevet skudt i hovedet og invalideret. Og Frank er ikke i tvivl om, hvem der har gjort det. Og han mener, han er lige i hælene på ham her biltyven, Ivar Kingo. Så det drab, der sker på side 1, det kommer helt på tværs af hans dagsorden. Ja, det lyder spændende. Hvad hedder det? Hvorfor er det lige krimier, du har kastet over at skrive? Fordi jeg elsker den form, der byder på, at der bliver stillet et spørgsmål. Hvem gjorde det? Og så får vi svaret til sidst. Det giver sådan en lukket verden, som man kan leve sig ind i og føle spændingen, men gå tilfreds derfra. Altså, hvis det lykkes. Ja, det er jo det. Kommer der mere af den skuffe? Jeg er i gang med at skrive en ny krimi, det jeg kalder min klosterkrimi. Det er ikke en toer til den her endnu. Det kan der måske komme senere, det ved jeg ikke. Men det er en ny selvstændig krimi, som foregår på et kloster, hvor der er nogen, der siger, det spøger. De sociale medier, hvordan har du det med dem? Instagram og Twitter og Facebook? Og... Altså, jeg er sådan en gammeldags en, der mister på Facebook, og der, længere når jeg ikke. Og jeg ved ikke... Det, altså, hvis du spørger helt alvorligt, det falder mig ikke helt vildt naturligt at være på de sociale medier. Men det er en del af dagens verden, og jeg synes, det er enormt spændende, når jeg får reaktioner fra læserne af den vej. Så jeg tager det sure med det søde. Er det svært for dig at med alle de krimier, der er rundt omkring i verden, at skulle finde på noget nyt? Nej, egentlig ikke. Det synes jeg ikke. Jeg har hele skuffen fuld af plots. Jeg snakkede med mine udgivere her på Mellemgård. Det kunne faktisk være sjovt at lave en hel bog med plots, som man aldrig fik skrevet. Så det kunne måske være et projekt, jeg engang går i gang med. Ja, men tak fordi du ville tale med os. Det var dejligt. Tak fordi I kiggede forbi.